Goddag, mit navn er Jesper Lau Hansen. Jeg er professor her på Københavns Universitets Juridiske Fakultet. I samarbejde med My Law Story vil jeg i disse episoder fortælle om faget kapitalmarkedsret, som vi udbyder på vores kandidatdel. Det er et fag, vi har udbudt i mange år, og det har taget sig lidt forskelligt ud. Vi forsøger løbende at eksperimentere med form og indhold, så det passer bedst muligt til de studerendes behov. Her i efteråret 2024 udbydes faget som et halvt semesterfag. Det hedder i vores jargon, at det fylder 7,5 ECTS. Det betyder, at der er i alt 12 lektioner, og disse 12 lektioner skifter mellem at bestå af 2 timer og af 3 timer. Det, at faget kun fylder 7,5 ECTS, gør, at faget kan kombineres med andre fag, sådan at man får en bredere palette af fag på sin kandidatuddannelse. Der er også den yderligere fordel, at disse 7,5 ECTS-fag ligger meget sent om dagen, eller i hvert fald sent i forhold til, hvad vi normalt udbyder. Så fagets lektioner starter normalt enten kl. 3 eller kl. 4 og slutter så kl. 6. Det gør det også muligt at kombinere med erhvervsarbejde, både for de af vores studerende, som har et studenterjob, men også for de eksterne, som er færdiguddannet, men som ønsker at videreuddanne sig, og som derfor har et arbejde at tage hensyn til. For dem er det en fordel, at faget ligger om eftermiddagen. Faget har haft andre navne tidligere, og det afspejler, at kapitalmarkedsret dækker en mængde områder, og især en masse EU-ret, som udvikler sig meget. Af samme grund har vores lærebogsmateriale også udviklet sig, og det glæder mig meget at kunne sige, at vi her til efteråret 2024 har en helt ny lærebog i en første udgave, som jeg har udarbejdet. Den hedder Børsret og udgives af Djøf Forlag. Udover lærebogen har vi også en del supplerende materiale, som bliver gjort tilgængeligt undervejs i faget. Vi forsøger således at inddrage så meget aktuelt stof som muligt, og der er næsten altid noget i dagens erhvervssektioner fra aviserne, som man kan inddrage og blive klogere af. I næste episode vil jeg fortælle om, hvornår faget udbydes. Så følg med og på gensyn.